Første strækker vi garnet ud. Nu laver vi en helt tynd line her, og så bruger vi garnerne som kordel. Så nu runder vi de tre garner op til tre kondeler. Når der så er sat træk på dem, så løber vi dem sammen. Og det gør vi over toppen, som jeg går med over hele banen. Og så styrer den kordelerne ind på plads til en færdig line hele vejen op til geskæret. Så skal ræbet bagrundes og stryges og sættes i stræk. Så er det færdigt.